90. 20. Grand Prix, det lettiske Grand Prix i Daugav Pils. Lee Adams rød, Nicky Petersen blå, Scott Nichols hvid og Gollop gul. Adams 21 finaler, 5 sejre, Nicky Petersen 24 finaler, 7 sejre. Team Petersen, John Jørgensen, Lars Holm, Lars Gaarup. Helge Frimod Petersen. Og Helge Frimod, præcis, står og kigger til deres guldfugl, Nicky Petersen. Kom så, Nicky. Kan han virkelig slå Adams i dag? Adams kommer godt derud af. Det gør han. Det gør Nicky også. Jeg vil sige, Adams tæt inde på stregen. Lee Adams. Nicky Petersen bliver nu her forbi. Det er Thomas Gollop, han ligger slås med om anden pladsen. Lee Adams er altså bare kørt. Og så kommer Gollop op på anden pladsen foran Nicky Petersen. Nichols sidst. Det er Gollop og Nicky Petersen op på anden pladsen igen. Der kommer han altså lige ind og fik smækket døren i for næsen af Thomas Gollop. Ja, det er hård kørsel. Men Adams er på vej, og så er det altså hans tredje Grand Prix-sejr bare i år. Det samme som Nicky Petersen. Han har altså været lidt mere ustabil og lavet nogle store huller ind imellem. Sidste omgang, Lee Adams foran Nicky Petersen. Gollop har ligesom lagt sig nu på tredjepladsen og sagt, det bliver ikke til mere. Scott Nichols ender formentlig uden for podiet. Men det er vigtig andenplads, han får her, Nicky, i stedet for en tredjeplads. Det er kun 2 points tab i VM-stillingen. Lee Adams vinder i Letland. Nicky Petersen bliver 2'er. Gollop 3'er. Nichols nummer 4. Altså, Nicky Petersen kunne ikke vinde her, men han smider kun 2 point. 3 point, fordi han tager jo en til ham i det indledende også. Det er rigtigt. 3 point til Lee Adams, og fører altså stadigvæk med 21 point i VM-stillingen. Ja, det var 2 i træk. Ikke så tit, man ser det. Nicky Petersen over lykønske Lee Adams. Nicky Petersen har gjort det 2 i træk, også i år. Slovenien og Wroclaw. Og man har den her følelse indeni, at en lille smule skuffelse, men alligevel okay. Nå ja, vi kan ikke vinde hver gang. Nej, jeg tager hatten af for Lee Adams. Han havde det længste strå. Og den havde han der, hvor det var, at han havde inderbanen og lige kunne give Nicky puffen i det første sving. Og så kommer Gollop her. Prøv at se her. Nu rører han Nicky der. Prøv at se der. Han retter lige hans styr op, når han er kigget ind. Og de er faktisk utrolig hårde ved hinanden, men fair også. Jeg synes, Nicky får heldigvis svaret godt igen efterfølgende. Prøv at se der. Bang! De hænger lige sammen der. Gollop kigger lige ind. Er du okay? Men så fik han hurtigt styr på det, Nicky Petersen. Og altså aftens vinder, Lee Adams.